Jeg er lige blevet færdig med at skrive alle de her mange sider. Er du lidt nysgerrig på, hvad der står på dem? Så kan jeg glæde dig med, at jeg har indtalt dem. Og det, der er kommet en podcast ud af, det er min podcast nummer 102. Og den kan du finde inde på min hjemmeside. Og den hedder Din genvej til spirituel opvågning. Så hvis podcast og spiritualitet er noget for dig, så læg lige vejen forbi. Vi høres ved.